Hvem er det, der er skør? Nå, det er Christoffer og dig, der er skør. Okay. Simon er et ung menneske, som har en række diagnoser. Han har en betydelig hørenedsættelse, han er udviklingshæmmet, og han har en autismediagnose. Han bor på et botilbud, hvor andre står med ansvaret. Det er ekstraordinært vigtigt med sociale netværksværktøjer til gruppen af mennesker med betydelige funktionsnedsættelser, fordi mange i den gruppe risikerer at leve meget, meget isoleret. Kan du fortælle, hvad vi gør om morgenen? Det er morgen. Ja, hvad gør du så? Det er simpelthen tavlen hjemme. Ja, så kigger du på tavlen derhjemme. Så tager du telefonen, Ja. så ringer du til mig, Ja. og så siger du, godmorgen mor, Mor. det er nu. Det er nu. Og så siger jeg, hvad skal vi? Og så siger du, Okay. på Skype. Simon kan med en telefon ringe til sine forældre, men han kan ikke høre, hvad der bliver sagt i den. Det vil sige, at han kan håbe på, at den er blevet taget og aflevere en besked, og håbe på, at beskeden bliver forstået. Skype er det bedste middel for Simon for at have en direkte kontakt med nogen, og kan pleje hans netværk, som for eksempel når der er en beboer, der flytter fra det sted, han bor. Så kan man holde kontakt. Hej Simon! Jeg har det i dag. Det med at kunne se hinanden, det at kunne mundaflæse, det at kunne vise den nye CD med Candice, eller man har købt sig et par nye solbriller, eller hvad det er, at man kan vise frem for at skulle forklare med ord. Det hævede jo hans kommunikationsniveau med utrolig mange alen. Julemarked. Der er julemarked. Julemarked! Som I kan høre, så er Simons kommunikation ikke sådan voldsomt tydelig. Så når der kommer billeder på, så for det første, så kan vi spørge ind. Og for det andet, så har han en utrolig glæde ved at vise det, han har været optaget af. Hvad sker der mandag aften? På hestetur. På hestetur går du til ridning? Skype er uden tvivl det værktøj, som har betydet allermest for Simon. Dels fordi han kan se folk, dels fordi han kan se de ting, der bliver vist frem, men også fordi det i den grad har udvidet hans forståelse for at være i kontakt med mennesker uafhængig af rum. Men vi er samtidig i kommunikationen. Og Simon, da Simon mødte Skype første gang, der var det en meget, meget sød oplevelse at se, at jeg stod med en computer, han sad ved sin computer. Jeg stod lige bag ved ham, og han kunne se mig på skærmen, og han sad og ventede og drejede hovedet. Jeg gik længere og længere væk, og så gik jeg ud på gangen. Og Simon han løb frem og tilbage for at se, at jeg stod virkelig derude, og så løb ind, og så kunne han se, at jeg stod sandelig også på gangen inde i hans computer, og jeg gik længere og længere væk og ned i stuen. Og jeg tror, han fik løbet flere kilometer den dag, end han nogensinde har løbet før. I min optik, der er det her lige så vigtig en pædagogisk indsats, som det er at lære at tage tøj af på selv. Og lære at gå i bad. Og lære at få sine ting med sig, når man skal på arbejde. Gennembruddet er, når man oplever, at der er svar, når man ringer op, og der er nogen, der har lyst til at snakke med mig. Og som vil være der også om en uge, og som vil følge mig, og som jeg på den måde kan holde mine venskaber ved lige. Ja. Ja. Der er så mange mennesker landet over, som kunne profitere af at få sociale netværksværktøjer ind som en del af deres dagligdag. Men jeg er bange for, at flertallet af botilbud ikke yder tilstrækkelig støtte til tilstrækkeligt mange mennesker. Og det er jo selvfølgelig et spørgsmål om ressourcer og have ressourcerne til det, men det er også et spørgsmål om at have en forståelse for, at det er lige så vigtigt for et menneske med det, man kalder multihandicap eller multiple funktionsnedsættelser, at have sociale netværk, som det er for dig, der ikke har funktionsnedsættelser. Det betyder, at der skal være nogen, som sætter det i gang, og for at det overhovedet vækker interessen for dem, jeg tænker på, så skal der være nogen i den anden, der gider at bruge tid på at møde dem på Skype. Så vi er måske midt i sådan en brydningstid om, hvad er pædagogisk arbejde, hvad er det, man skal kunne for at støtte mennesker på nogle nye måder, som man ikke tidligere havde. Kan I have det godt? Kan du lægge på, Simon? Okay. Godt. God idé. Hej. Hej, hej.